Hey, så er det blevet lørdag. Ja, chili in the morning, ja. Klokken er 6:30 og lige kommet hjem fra arbejde, ja. Og nu har det været sådan lidt småt med film her fra værkstedet der her i sidste uge. Men som jeg plejer at sige, sådan er det en gang imellem. Og i dag, så tror jeg bare, at jeg vil gå og rode med sådan lidt hyggeting og... Hvad det så kommer til at gå ud på, det kan I så se på filmen her. Men nu har jeg lige inden jeg skal ind og have min morgenmad og morgenkaffe og alt muligt andet, så har jeg lige et projekt, som jeg skal have gjort. Ja, inden det alt for mange mennesker, der står op. Og det har jeg så valgt ikke at vise, fordi så er der bare nogen, der bliver totalt forarvet over det, som jeg gør. Ja, så det finder jeg aldrig ud af. Så gik der lige nogle timer, ja, fordi at jeg blev lige opslugt af nogle ting, ja. Og en af tingene var sådan set rigtig fed, fordi at jeg fandt lige ud af, at nu er jeg ved at være så gammel, at det er tid til, at jeg kan blive vaccineret for det der coronafisfræs der. Så det var bare med at få bestilt en tiger, ja. Så det er faktisk egentlig helt dejligt. Så behøver man ikke gå og passe så meget på, men når man ellers får det overstået om et stykke tid. Der er så lige lidt ventetid, inden jeg skal have de der stik der, man er. Det er så lige mig. Nu har jeg bestilt tiderne, ja. Og hvad var så lige det var, vi skulle lave i dag? Jo, nu har jeg så lige været ude og gøre klar til en ting, som jeg næsten altid gør om lørdagen, ja. Fordi nu har jeg nemlig både gjort klar med traileren og kasser ind i bilen, ja. Og jeg har også lige været en tur ved købmanden, ja. Og da jeg så har været en tur ved købmanden, så glemte jeg selvfølgelig noget. Ja, fordi det var meningen, at jeg ville have kigget efter en bestemt ting hen ved købmanden, ja. Og det hænger så sammen med, at nu her for nogle dage siden, så skulle jeg lige hente Melanie fra skole en dag, fordi hun har i gang i hendes eksamenshalløj lige nu, fordi at, hun var allerede færdig klokken 9, var det ikke? Jo, det var klokken 9, ja. Fordi hun skulle til en engelsk eksamen. Og så når man alligevel var lige i Vibæk, så kunne man lige så godt lige drible en tur forbi en butiksværk, ja. Og I gætter aldrig, hvad en af tingene var, jeg købt. Det er herovre. I sådan en bit purse. Ja, nye radisefrø. Fordi der er bare ikke sket en meter i den der trækast af drivhuset. Så nu prøver vi lige igen. Ja. Og apropos drivhus, så købte jeg også noget andet. Ja, som står hernede, bare ude hernede. Ja. Sådan noget flydende gødningfis til mine planter. I drivhuset, ja. Og det er jo så i den forbindelse, jeg glemte den herinde ved købmanden. Fordi det var meningen, jeg lige ville have set, om at man ikke kunne få sådan et mindre deciliter mål hen ved købmanden her, ja, hvor man så også kunne se milliliter på, fordi at nu vil jeg jo gerne have sådan, nu når jeg skal bruge det der fis dernede i drivhuset, at jeg kan vande ud med en vandkande, og nu når jeg så skal putte det der skrammel der i en vandkande til 10 liter vand, der skal der 30 milliliter i, ja, og nu står der så godt over den der fine lunge dag, at det er to kapselfulde. Og nu har jeg råd med sådan en flydende gødning før, og jeg synes, det er sådan lidt træls ulækker i at bruge den der prop der til, den der dunk der, til at måle det af med, fordi på et eller andet tidspunkt, så har man det der gødningsnæst der ud over hele den der dunk der. Så derfor så kunne jeg godt tænke på, at lige har fundet sådan en lille deciliter mål, hvor man kunne putte lige, eller også noget andet, fordi at en gang for et stykke tid siden, der havde jeg sådan nogle fine små målebæger, ja, og jeg tror så desværre, jeg har brugt dem alle sammen. Og nogle af dem brugte jeg til et totalt umuligt projekt, hvor jeg ikke skulle have gjort det. Men nu kan jeg så lige gå og rense af min dårlige hjerne lige lidt med, om jeg måske kan komme i tanke om, at jeg skulle have en hengemt et eller andet sted. Fordi at, jeg tror måske, fru Hansen hun blev lidt træt af mig, hvis jeg går ind og så snupper en af dem ind i køkkenet og bruger til et. Det vil nok ikke være så heldigt, nej. Og nu er der sådan cirka ved at være omkring 20 minutter til, at jeg skal på genbrugspladsen, så skal jeg måske lige lure lidt med, om der er lidt ekstra, jeg skal have med, som jeg har glemt. Ja, og bagefter, så tror jeg måske, at det er tid til at smutte en tur ned i drivhuset, når vi er på genbrugspladsen, fordi at, det kunne godt være, at jeg skulle se, at man kunne nå at overstå det, inden at der blev alt for varmt dernede.
Det er godt, man gemmer en masse skrammel, fordi at... Nu var jeg lige nede i mit skav, han er bagved. Se her. Det er en dem sø, den her. Den har så bare et lille problem, fordi den går kun til 25 milliliter. Men vi har så 25 milliliter sådan cirka her, ja. Og nu har jeg så stået i mål med min tommestok på de her streger her. Og der er så sådan cirka fra 20 til 25 milliliter, der er der 2 centimeter, ja. Så nu hvis jeg lige måler 2 centimeter længere op på den her, så sætter en tusstreg på den her. Så skulle det nok kunne lade sig gøre. Men nu kunne det måske godt være, det sådan lidt op ad bakke. Og stå med den der store dunk og hælde det ned i det her lille rør her. Så må jeg så lige finde på noget andet, måske. Hvis jeg ikke finder bedre bud end det her, men det kunne jo godt være. Ja. Og har jeg været på genbrugspladsen endnu? Nej, det har jeg ikke. Fordi at klokken er ikke 10 nu. Nej, men det er den. Ja, nu er det 10 minutter. Ja. Hey, altså, så blev man da godt lige snydt der. Vores genbrugsplads er lukket i dag. Nok fordi det måske er grundlovsdag. Jeg troede så, de havde åbent. Så nu har jeg en hel ballade til at lægge på traileren og en masse lort til at lægge bag i bilen, men indtil videre, så får det lov til at lægge der, ja. Indtil jeg lige bliver enig med mig selv om, hvad jeg så gør. Men nu skal vi noget andet, ja, fordi ja, nu skal vi simpelthen lige ned og kigge, hvordan det går hernede i drivhuset, ja. Og de vælter ud over det hele her næsten, og jeg kan ikke se en meter, hvordan det ser ud. Det er lige meget, fordi at nu er det faktisk egentlig sådan, ved at have været på høje tid, jeg skulle have fnippet alle de her tomatplanter, men nu kan jeg godt lide, når de så er blevet plantet, så de kommer sådan rigtig godt i gang, inden begynder at skalpere noget af dem. Og nu skal jeg i hvert fald have dem givet en ordentlig tur i dag. Og nu er der faktisk nogle af dem her, som har stået så lang tid, at der er kommet nogle af de der sideskud der, som har en rigtig fin størrelse. Det kunne være, at man skulle udnytte det, og så prøve at farve fru Hansen endnu mere, fordi at nu hvis jeg lige laver en rokade her, så kunne det jo faktisk godt være, at jeg lige kunne få plads til en kapillærkasse mere. Så jeg lige kunne få 2 ekstra tomatplanter på et tidspunkt. Ja, det kunne godt være. Og det ser faktisk ud til, at det virker sådan rigtig fint med det her gamle lagen, jeg fik hængt op her. Og nu er jeg så blevet enig om, selvom at i dag, det er den sidste dag, det der lagen får lov til at hænge der, fordi at efter vejrudsigten i hvert fald, så nu har de næste dage, så skulle jeg få sådan lidt noget overskyet vejr. Og nu kan man måske se forskellen her, fordi at den, som står lige her, er lige blevet knap så stor som de andre. Og man kan måske også se, at det er en blad, der krøller lidt. Det er så fordi, at den har fået lidt mere sol her, end de to andre har. Og de to andre er ved at vokse sådan rimelig godt til. Så det har i hvert fald gjort en effekt med det her. Næste gang skal jeg måske lige have noget, der er lidt længere eller noget. Men nu er de i hvert fald kommet godt i gang, de der agurker der. Så nu tror jeg ikke, det skal være ved at fjerne den der. For nu burde de kunne holde til sollyset. Ja. Så nu skal jeg lige have rodet med. Og få alle de der sideskud pillet af de her planter her. Og så skal jeg så lige have fundet de to største af de der sideskud der. Og så vil jeg jo altid, der er nogen, der planter dem i jord med det samme, men jeg plejer så lige at vælge at putte dem ned i et eller andet glas, gammelt glas eller et eller andet, og så lade dem stå der, og så bliver det tid, så de kan få nogle rødder, inden jeg planter dem ud i en urtepot eller en kapillærkasse. Men nu tror jeg nok, at dem der, de er så store, så når de endelig har fået nogle rødder, så kan jeg godt putte dem direkte i en kapillærkasse. Og hvor skal jeg så have plads til den henne? Ja, det må vi så lige se lige om lidt. Ja. For snart lang tid siden, så var en, der kommenterede på en af mine film, at jeg skulle huske at klippe mine negle på mine fingre, men det er nemlig rart at have sådan en god tommelfingernegl her, når man skal nipse nogle tomatplanter her, fordi den er lige så god som en kniv, ja. Og nu har jeg lige fundet mig på et gammelt rødbedeglas inde i værkstedet, ja. Nu har jeg lige fået sådan et par planter her, og nu vil jeg så ikke lige lade dem blive stående her i drivhus, fordi nu tager jeg dem lige med ind i værkstedet, og så stiller jeg dem lige i vinduet ind i værkstedet.
i stedet for at de står hernede, og så bliver stegt i de der små glas der. Nu blev jeg sådan rimelig hurtigt enig med mig selv om, at det var alt for varmt at stå nede i det drivhus og lave det her. Så nu har jeg lige taget min redisekasse med herinde i værkstedet, så lige fået sået nogle nye rediser her i. Og nu må jeg så håbe, at de virker lidt bedre end det andet. Det skulle det da gerne gøre. Og nu er jeg så også blevet enig med mig selv om, at alle de der gamle hengemte frø, som jeg har i min dejlige plastikkasse, som nu står der nede bagved, de ryger ud alle sammen. Og så nu hvis jeg beslutter mig til at skal have køkkenhave til næste år, så må jeg ud og købe en helt ny flok frø. Og nu ved jeg så også, at en hel del af de frø, som er her i, de er tusse gammel, så nu tømmer jeg lige den her ned i skraldespanden. Og så har vi så den her, jeg kan godt nok sige, at jeg er skuffet over den her frøpose her, for nogle af de frø, der er her i, de er dæmme ikke ret store. Så nu igen, så er jeg spændt på at se, om det der det kommer til at lykkes. Og nu har jeg fået lavet en rokade ned, rokade hedder det. Jeg har fået lavet en rokade ned i rivehuset, så jeg lige kunne have plads til en kapillærkasse mere. Og nu skal jeg så lige beene mig selv om, hvad for en kapillærkasse jeg skal have dernede. Fordi jeg har to tilbage, og på hver sin måde, så har de det ikke særlig godt, men nu må jeg se, om det ikke kan lykkes for mig at bruge den ene af dem. Så har jeg lige lavet en halvrokade herinde i værkstedet på 30 ud og nø. Og nu er jeg faktisk sådan lidt træt af, at den der skide gennemsplads var lukket, fordi at det var sådan set meningen, at nu når jeg lige har været nede og tømme bilen og trailerne, jeg skulle lave en uvending og så tilbage igen og så læse noget mere på trailerne og så af med det, fordi at herinde den her ende her, der er så den sidste tid, at vi går og sorterer alle mulige plader og skidt og skrammel, der står noget her, og der står også noget om bagved her et sted, der står også noget derovre, som en skulle have været af med i dag. Men det kan jeg så ikke komme. Og det er så fordi, at jeg er næsten helt sikker på, at jeg har en ting, eller faktisk to ting, til at stå et eller andet sted herhenne, som jeg faktisk egentlig skulle bruge i dag. Men jeg kan ikke lige umiddelbart se, hvor der er henne. Det kan også være, at jeg husker forkert. Fordi at jeg fik nemlig noget overskud på et tidspunkt, fordi at for snart lang tid siden, der lavede jeg jo sådan en samling af sådan nogle af de der anti-hundebrudt skilte der. Og hvad er det, jeg lavede 6 af dem, tror jeg det var. Og nu har jeg de der to der tilbage. Og så var jeg en flink dame på et tidspunkt, der købte to af de der skilte der. Hun ville så ikke have den der pind, der er på der, så den pillede jeg af. Og det var sådan set meningen, at jeg brugte de der to pinde til de her to skilte, som jeg lavede her. Ja, vild med vilje. Fordi dem synes, at de måske de passer sådan godt i længden, men jeg kan i hvert fald ikke finde dem. Det kan også være, at jeg husker forkert, at jeg har brugt dem til et eller andet andet. Så nu er jeg så ved at stå og overveje, om jeg skulle stjæle de to der, og så plante på de her to andre skilte. Så har jeg også nemmere ved at hænge gennem de der to skilte hen på en hylde, i stedet for det står og vælte rundt herovre. Nu er det faktisk også meningen, at jeg skulle til at måske at lave en anden ting, eller nogen andre ting her i dag, fordi at jeg har sådan et projekt, som jeg har tænkt over længe, jeg godt kunne finde på at lave i forbindelse med det der frivillige arbejdshalløj der. Og det kommer til at tage et stykke tid, ja. Men der er så også en anden nyttig ting, som jeg sådan set også skulle lave ned til drivhuset, ja. Men nu tror jeg lige, at jeg vil blive med mig selv om, at jeg stjæler de der to røde pinde der, det tror jeg, jeg gør. Og så knælder dem på de der to skilte der. Fordi at så kan jeg få dem der to andre der opbevaret sammen med nogle af mine andre hjemmelavede skilte, som ligger derhen bagved. Jeg gjorde det! Ja, jeg stjæler de der to røde pinde der fra min hundeskilte. Men lur mig, nu var det jo ikke særlig længe, måske allerede i dag, eller om et par dage eller sådan noget, så finder jeg de andre. Men det er så ikke nok ved. Så kan jeg så bare samle igen. Og nu var det jo så også så smart, at jeg lige kunne genbruge de der skruer, som holdt dem her fast på de der pinde der. Og nu har jeg så lige for sjov skyld nærstreget fundet de der andre skilte, som de her to skal lægge sammen med, fordi at sådan cirka samtidig med, tror jeg det var, at jeg lavede de der anti-hundeprutte skilte,
så giver jeg også råd med at lave nogle andre skilte, som er sådan lidt på grænsen af noget, fordi at jeg synes selv, at de er fede, og det er der i hvert fald også en anden person, der synes, og der kan måske godt være mange, der synes, at det kunne være spændende, hvis jeg lavede mange flere af dem, men det læner sig lidt op af, at det er noget, man ikke må gøre, kopiere og sælge, fordi jeg lavede sådan nogle her. Right? Ja. Jeg lavede tre af dem, og nu har jeg så to tilbage, fordi jeg færdede jo den ene af dem til Morten. Og jeg har så stadigvæk modellerne til at lave dem her ude efter. Ja. Fordi der er noget med, at man skal passe på med sådan noget med ophavsret og alt muligt mærkeligt. Der er der nogen, der finder ud af en gang imellem, hvis de laver et eller andet, som tilnærmelsesvis ligner en kopi af noget, så er lige på sådan nogen, der kommer efter en, nogen efter en, og så siger, hav, jeg skal lige have nogle penge af dig, dog. Så det skal vi ikke ud i, men og færre dem væk som gave og sådan noget der, det synes jeg så måske, det er helt i orden. Ja. Men nu gør det med her. De her skilte kommer hen på hylden, der er henne bagved. Men nu tror jeg faktisk, når jeg lige er ved at rode med skilte, så kan det godt være, at jeg skal gå lidt videre med det, som at jeg snakker om lige før, fordi at nu skal jeg så have flyttet hele den ballade til at stå der, for derinde bagved der, der har jeg nemlig nogle flere sjove skilte til at stå. Og der ligger nemlig noget dernede sammen med de der skilte, der jeg lige skal have fat på, for at sammenligne noget størrelse. Nu har jeg jo sige for at flytte den her halvrusten jernplade. Så er lige før vi er der. Nu er jeg snart ved at have lavet en masse mærkelige skilte, både på den ene og den anden måde, og nu har jeg nogle hen gennem her, nogle er lige sådan, for sjov skyld, så lige stillet dem lidt op sådan. Nu hvis der er nogen af jer, der ikke har set dem før, så kan I lige kigge lidt på nogle af dem her, fordi at blandt andet så har vi jo det her veterantræfskilt, som plejer at stå lige oppe på modsat side af vejen her, som vi bor, når vi har veterantræf og krammermarked, og så er der sådan det der til vores hjemmeside adresse her i byen. Og så lavede jeg så den der til et år til krammermarkedet, samtidig med at jeg også havde den der stillet op, for det var det år, hvor vi lavede Knæk Cancer, hvor jeg havde en stand på der krammermarked sammen med brandinggruppen, som jeg er med i her i byen. Og det var så også det år, hvor jeg lavede den der Knæk Cancer blomst, som sad oven på det der store skilt, som plejer at være ude i vejen herude. Og de to, som står der, var sådan set rimelig nemme at lave, for dem lavede jeg, da vores nye købmandsforretning den åbnede. Og det er jo sådan set bare en bærepose, som jeg har klippet midt over, og så brugt siden lige til at søbe omkring sådan et stykke krydsfinale. Så blev der faktisk sådan nogle rimelig fine skilte der. Men det, som jeg rodede efter, jeg lige skulle have fat på, det er det, som ligger her på bordet. Ja, fordi at, jeg lavede også på et tidspunkt sådan nogle svampe her, som blev sat ned i den der trækasse, som plejer at stå under det der store skilt, som jeg lavede en gang imellem. Og dem lavede jeg så det første år, tror jeg det var, eller... Nej, det er ikke engang. Det var lige meget. Jeg lavede dem på et tidspunkt til den dag, hvor der er svampetur her i byen, nede ved vores sø, som ligger et stykke herfra, hvor vi bor. Og i lang tid, så har jeg gået i gruppe lidt over, om at vi ikke kunne spare de der blomster der, i de der blomsterkasser, ved at bruge måske to af de her svampe, de små svampe, og så lave nogle blomster ud af træ, og så male dem på en sjov måde. Og så proppe dem ned i sådan en kasse der. Det kunne måske være lidt sjovt. Ja. Og det er så derfor, jeg fandt de der frem. Nu skal jeg så lige have sorteret lidt noget skram, så man kan få det at fylde lidt mindre, så når det er sat på plads igen. Og så kan jeg lige gå og lure på, hvordan jeg lige synes måske, det ville være nemmest og smartest lige at lave sådan nogle små blomster, der kunne sidde på sådan en pind der. Og så proppe dem ned i jorden i den der kasse der. Nu har jeg lige fundet med sådan en dejlig stykke krydsfinær her, som godt nok er helt nyt, men nu bruger jeg den alligevel til det her, fordi at jo bedre jeg laver det, jo længere tid kan det være, det holder. Og nu skal jeg så lige bene mig selv om, hvordan jeg lige gør det her. Nu har jeg så været ude at tage et tjekmål og fundet ud af, at de der blomster, som jeg skal lave, helst ikke må være meget større end den her svamp her. Og nu skal jeg så se, om jeg kan finde ud af et eller andet, der gør det på en måde sådan, at det er nemt at lave, og måske lidt hurtigere at lave, og så også gerne skulle se pænt ud. Og nu har jeg så været hen i den anden ende af værkstedet og rodet lidt efter nogle gamle ting
For dengang, hvor jeg blandt andet lavede smedjernes lysestager, eller smedjernes lampe var det. Og der har jeg sådan en samling af sådan nogle forskellige blade, som er lavet ud af metal. Ja. Og nu tænkte jeg, at det kunne måske være, at jeg kunne bruge noget af det her til at tegne op efter. Måske for eksempel sådan en her. Ja. Det kunne måske passe, nu kan I ikke se det, men det kunne måske passe meget godt. Ja, hvis vi kører her rundt. Hvis man havde sådan et blad her, så det kunne være sådan starten på en bams, sådan, det kan nok ikke blive særlig stort, men så kan måske hugge en hæl og klippe en tå. Og nu er planlægningen så, at jeg måske vil lave 4 af dem, eller sådan noget. Flere behovs, tror jeg ikke er behovs, men så vil det måske også være smart at lave dem, så det bliver forskellige farver, men nu vil jeg først lige prøve at kreere et eller andet på det her stykke krydsfiner, sådan det gerne skulle være nemt at sære ud og alt muligt andet pjat. Og nu har jeg så lavet selve blomsten ens, fordi så når jeg har lavet en og fået den savet ud, så kan jeg bare bruge den som model til at tegne de andre op efter. Det vil måske være lidt smart. Nu prøvede jeg sådan for sjov skyld lige at tegne det op med en sort tusch her, der er meningen, sådan som det skal komme til at se ud, det her. Så måske ikke det helt tosset, sådan størrelsesfold til den der svamp der, og sådan, og så er det ikke helt galt, fordi at hvis man laver blomsten her, så maler den i en sjov farve, måske har sådan en sort plet ind i midten eller et eller andet. Og så tager en lille liste og maler den grøn, så den bliver stilken. Jeg har ikke også sådan en idé, om man måske skulle lave nogle blade eller et eller andet, men det kan jeg se, det får jeg ikke plads til, men det her det er nok også meget godt. Og den hovedsagelige grund til, at jeg lige står og roder med det her, det er jo, at inden så længe, så skal vi have indvielse af vores nye legeplads. Og så tænkte jeg, at det der tema med sådan nogle blomster lavet på den der måde, det kunne måske godt passe sådan lidt sammen med sådan det halvbørnetema eller et eller andet. Nu flosser det godt nok sådan lidt i kanterne her, og jeg ser ud med stiksav, men den her type af krydsfiner der, det gør det altid på den ene side. Og det er jo så meningen, at det her det skal være bagsiden. Nu er jeg så spændt på at se, hvordan det ser ud. Om på den anden side, som så skal være forsiden, der skulle du gerne se en hel del pænere ud. Det gør det faktisk også. Det er ikke sådan helt tosset det her. Jeg er spændt på at se, om at det her det kommer til at se rigtig smart ud, eller hvad det gør. Jeg synes, der er et eller andet, der måske er gået galt for mig her. Jeg synes, det er lige sødt, som det er sådan halvvej i firkant, eller noget næsten. Men jeg tror, at det ikke bliver sådan helt tosset, det her måske. Så lykkes det mig igen at få lavet noget royalistisk svineri nede på gulvet. Men nu har jeg heller ikke lavet mindre end 5 af de der blomsterfætter der. Ja. Og nu tror jeg alligevel sådan, jeg har lige ryddet lidt op her, så lader lige sådan hurtigt lige pusse kanterne der på bagsiden, her på forsiden der, tror jeg sådan set ikke, der er nogen grund til at pusse ret meget på det. Og så er jeg så blevet enig med mig selv om, at jeg vil tage dem der, eller de der blomster der, ja. Og så male dem alle sammen hvide til at starte med, ja. Og så skal jeg så lige blive enig med mig selv om bagefter, hvor mange forskellige farver jeg skal male dem der i, fordi at
Jeg kan lave sådan, jeg har hvid og rød og orange og blå. Og jeg har faktisk en guldfarve måske. Ej, det er nok lidt mærkeligt. Det kommer til at se lidt underligt ud. Men nu vil jeg starte med lige at puste dem alle sammen af, og så male dem hvide. Og så håber jeg, kan nå det sådan rimelig tid til, at jeg skal ind og have noget at spise, fordi nu er klokken faktisk ved at nærme sig et, men det kunne være smart, hvis jeg lige kunne nå at få dem pusset af, og så få dem malet hvide, inden jeg skal ind og spise, fordi det, nu er der hvide maling, jeg har, nu er der så penselmalet dem. Nu er der hvide maling, der jeg har, det tør sådan rimelig hurtigt. Ja, så det går forsøget ud på lige nu. Så kom det til at se lidt sjovere ud, og nu skulle de to, der ligger derhen, så helst se mest sjovere ud, fordi dem har jeg faktisk malet hvide to gange, dem der. Og nu hvis der er nogen, der tænker, hey Fjordrik, hvorfor er jeg lige, du står og melder dem alle sammen hvide, når de ikke alle sammen skal være hvide? Og det er jo så fordi, at nogle af de sidste der, de der tre, der skal males med spraymaling, og der er så nogle gange, det er lidt nemmere at få det til at dække, hvis det lige får en gang hvid maling først. Det synes jeg i hvert fald. Og nu er planen jo så, at jeg vil beholde de her to som hvide. Og det er så også fordi, at nu var det sådan set meningen, at jeg kun skulle have fire. Det er jo også fordi, så har jeg ligesom en at forsøge med, fordi at nu når jeg kommer lidt videre i det her, så kan jeg godt finde på at prøve en ting på den ene af dem der, når den ellers er blevet tør, for at se, hvordan det kommer til at se ud, om det pynter lidt på billedet, fordi lige sådan som det ser nu, så er det måske ikke sådan helt vildt spændende at kigge på, men nu er jeg så blevet enig med selvom, tror jeg, at jeg vil lave en, der er blå, og en, der er rød, og en, der er orange. Det tror jeg måske vil være sjovt, sådan det er, ligesom sådan nogle pangefarver næsten, fordi nu skal man også se det på afstand, og det er også det, der kan være en fordel med sådan noget her, det er, at man skal se det på afstand, fordi så behøves man ikke at gå sådan helt vildt meget ud af det. Nu har jeg så heller ikke endnu malet dem på bagsiden, men det kan godt være, at jeg gør det på et senere tidspunkt, men det kan jeg så gøre til allersidst. Og så skal jeg så også lige have malet et par lister grønne, og der har jeg så overvejet faktisk at bruge noget af det der grønne maling, som at, jeg har noget af, som jeg købte til drivhuset. Den farve her, ja, det tror jeg måske, det kunne være fint. Men nu vil vi se. Og nu er klokken så blevet 20:02, så nu er dame 10 til en rugbrød. Så er rugbrødets pause sådan møg godt og vel overstøjende, ja, for det er faktisk længe siden. Nu selvom det der maling der, det er sådan langt fra for tør til man skulle arbejde videre med, så gør jeg det så alligevel, fordi at jeg kunne ikke lige lade være med at lege med en sprittus. Nej. Så nu kan vi så prøve at se noget på afstand her, fordi nu er han bag på min cykel her. Ja, så plantet den en af de blomster der. Ja, yeah. Jeg ved ikke, om man kan se det herindefra, men nu har jeg så fået den malet rød herinde i midten, og så lavet sådan nogle sorte streger der. Det synes jeg faktisk egentlig, det kommer til at se sådan rimelig fint ud. Om jeg bruger den der, når jeg skal lave den der vældige opstilling på et tidspunkt, det ved jeg ikke helt, men nu blev det jo der sådan set rimelig godt, synes jeg selv i hvert fald. Så derfor, så kunne man lige så godt lege videre jo. Ja, yeah. Nu er jeg sådan set lidt ude efter at få mig sådan et Lego-tema på de her blomster her. Og det er sådan lige før, det er faktisk en, der lykkedes rimelig godt. Bare lige bortset fra, at jeg måske burde have malet kanterne på det her, men altså, nu er det så sådan, at man skal igen se det for lang afstand, fordi prøv lige se her, ja. Yeah. Nu har jeg nemlig en rød og en blå og en orange og en gul her, ja. Yeah. Og nu er meningen, så nu når det her maling på et eller andet tidspunkt er helt tørt, at jeg så vil forsøge at gøre samme trick med de her blomster her, og tegne de der sorte tusstreger. Men nu tror jeg så, at jeg vil vælge at lade det midterste af blomsten der være hvid stadigvæk. Fordi at nu kunne jeg godt forsøge igen med den der røde sprittus, som jeg brugte på den der hen, men det ville så ikke helt passe sammen med den der. Så skulle man finde på en eller anden farve med gul eller sådan noget. Men nu har jeg altså ikke lige en gul sprittus eller noget, jeg synes, der passer godt sammen med. Men kunne også godt forsøge som med lidt maling og en lille pensel, men ja. Nej, det her, det tror jeg, det er rigtig fint. Så nu når det her maling her, det er tørret tørt, så skal jeg så bare lige have tegnet de der tusstreger derop. Og så skal jeg lige have malet et par lister i den der sjove grønne farve der, sådan at de der blomster, der er lavet færdig. Og nu skal jeg så prøve at se, om det kan lade sig gøre for mig at få
Jeg ved ikke, om det bliver den store, eller det bliver nogle af de små svampe, der måske får dem gjort sådan lidt rene, så de ser lidt pænere ud. Eller også at lave en eller to helt nye af dem der, for nu kommer det sådan ikke til at passe sådan helt sammen med de der fine nye blomster der. Så tror jeg måske, at den er lige ved at være der. Ja. Og så nu, hvis man tager den der kasse, der det, at de skal stå i måske, og så finder noget mos eller et eller andet, så det er bare sådan dejligt grønt indenunder, så tror jeg faktisk, at det bliver meget fint, det der. Det kan også være, at jeg finder på et eller andet sjovt. Og nu må jeg se, om at frisørsalongen her uden for porten herude bagved, den snart forsvinder, så jeg kan få travderen ind, fordi at nu er klokken under kun 4, men nu gider jeg ikke med i dag, fordi at jeg tror måske, at jeg lige skal ind og have mig en lille bitte lur, inden det er aftensmadstid, fordi at jeg har slet ikke sovet, siden jeg kom ind fra arbejde fra morgenen af, og det er dame ved at kan mærkes, ja. Men en ting, man kan sige, det er, at nu har jeg jo faktisk fået lavet nogle bæredygtige blomster, ja, fordi at nu hvis man ellers bare sådan, måske kan holde dem der af alt for meget regnvejr, når der får dem malet på bagsiden også, så burde de jo sådan set at kunne holde en hel del længere end sådan nogle blomster, man køber, som så står og visner og gør alt muligt andet sjovt og taber blomsterne, så skal man have nye igen og sådan noget. Hvis ellers at de andre, der er med i det her sjov her, de synes, at det her måske ser spændende ud. Ja. Og nu kan jeg så igen spørge jer, som kigger med her, altså bortset fra de her kanter der, hvad synes I? Jeg synes selv, det kommer til at se rigtig fint ud, men igen altså, jo. Jeg burde have malet de her kanter også, men igen, når de kommer op og stå, så skal man se dem sådan ind fra siden af det. Så det tror jeg sådan set, det er meget godt. Og man kan også godt sige, at hvis man har lyst til det, så kunne man også godt lege med noget sjovt her, fordi at der kommer op og stå og male med den her tus her, så kunne man måske også lave sådan nogle sjove blomster med, at de fire af bladene havde en farve, og så de fire andre havde en anden farve. Nu hvis man for eksempel malede de her lilla, og så de her gule eller noget, så kunne det måske blive helt vildt meget anderledes sjovere at kigge på. Ja. Men nu tror jeg, at jeg vil slutte filmen for i dag. Og igen, tak fordi I kiggede med. Nu var det sådan lidt en blandet film i dag. Ja. Og om jeg laver en film i morgen, det ved jeg ikke. Og jeg ved overhovedet heller ikke, hvad den kommer til at handle om, hvis jeg laver en film i morgen. Så det var det for i dag.